opfordrer Susanne til at prøve at tale med sin dreng om, hvordan han egentlig har det. Han er skilsmissebarn. Prøv at hjælpe ham til at sætte ord på nogle af de følelser, han har inde i sig, som han ikke selv bryder ud med. Hvad kan hun gøre for at hjælpe ham helt konkret til at komme ud med det? Der er flere veje. En af de bedste er nok, at hun snakker til at fortælle ham, hvordan hun selv har det med den skilsmisse. Og hvis hun nu for eksempel har det utrolig godt, så er det fint at sige det. Og så kan hun jo tilføje, men jeg spekulerer på, om du har det lige så godt. Og så får hun et svar. Eller hun kan gå og sige, er du stadigvæk meget ked af, at far og jeg er beskilt? Eller du ser ud som om, at du nogle gange er ked af det. Man skal ikke spørge børn, hvordan har du det med at? Og så, det kan de ikke svare på. Så kan man sige, jamen kan man tillade sig og ligesom at skyde dem nogle følelser i skoene og sige, at jeg kan se, at du er ked af stadigvæk af farbror. Ja, det kan man godt, fordi hvis børn har en nogenlunde fornuftigt forhold til deres mor, så vil de øjeblikkeligt protestere og sige, nej, det er jeg ikke ked af. Jeg var bare sur på far, eller jeg var bare sur på dig, eller et eller andet. Så man behøver ikke være bange for at manipulere med dem. Når man er blevet skilt, så er det vigtigt, at begge forældre sørger for, at der er, et ekstra rum i lejligheden til de følelser, børnene har i forbindelse med skilsmissen. De er ofte langt mere traumatisk for børn, end vi forestiller os, når deres forældre bliver skilt. Men børn er samarbejdsvillige, og hvis den ene forælder går rundt og er lykkelig nyforelsket, og i øvrigt synes, at alting er meget bedre nu, end det var før, ja, så er det meget svært for et barn at sige, sådan har jeg det ikke. Og det er simpelthen vigtigt at vide, at en skilsmisse er pinefuld for børn i lang tid. Men at de er tilbageholdende med at masse sig på med de følelser, de har.